Hvad sker der? Velkommen til en ny video. I dag der skal jeg præsentere jer for Drop Dead, en super fed hjemmeside, som har været i gang fra 1994. De har 5 butikker i hele Danmark, og så har de også deres webshop. De har været så flinke at sende mig 3 syge ting. Den første det er den her t-shirt med deres egen logo, Drop Dead. I forhold til størrelserne, så er jeg 71 til 72 høj. Og det her det er en large, og så ved jeg også, hvordan de andre produkter sidder på mig i forhold til størrelse og højde. Det er ved at være sådan rimelig koldt udenfor og sådan noget, så jeg tænkte, at jeg ville vælge nogle ting, som passede sådan til årstiden, sådan jeg også kunne vise jer, hvad jeg synes kunne være en god idé at købe sådan nu. Ligesom for at vise et par shorts, det ville være sådan lidt latterligt, fordi man kunne ikke engang bruge et par shorts her nu. Nu det begynder at blive vinter. Men lad os komme i gang med at se på tingene. Ja, den første ting her, det er en Carhartt strik trøje / jakke. Den er super, super lækker. Den passer rigtig godt. Det her det er en størrelse large. Og jeg vil gerne have den, sådan en slags trøje, som den her, den skal sidde rigtig tæt, fordi den skal holde mig varm. Og så kan I se, hvordan den sidder. Og den har den her, den kan lyne helt op. Og det er også rigtig dejligt. Dejligt varm. Den her, den står til 1000 kroner inde på hjemmesiden. Det kan godt være, at I synes, det virker lidt dyrt, men I vil ikke fortryde det, fordi det er rigtig lækker kvalitet, og der er også lidt ekstra lag herinde i, sådan at den er beregnet til at holde rigtig varm. Den næste ting, jeg vil vise jer, er den her sorte, grå Adidas trøje. Grunden til, at jeg valgte den her, det var, fordi jeg tænkte, jeg ville have en med hætte på, for ikke at få to samme produkter. Men den her, det er en medium, og den sidder sådan lidt tight i det. I kan se, at t-shirten er længere end selve trøjen, men det er også fint nok. Sådan, det er også lækkert nogle gange, som igen, den holder en varm, jo tættere den sidder ved. Sølvvildlås. Og også rigtig lækkert. Og ja, som sagt, det er ved at være fucked up koldt udenfor, så jeg tænkte, at jeg vil vise jer en god idé, som jeg bruger f.eks. min Carhartt trøje til. Og det var også udelukkende grunden til, at jeg valgte at få den. Her kan I så se, hvad jeg synes er en rigtig god idé, og hvad jeg bruger min Carhartt trøje til for det meste. Det er her inde under min jakke, når jeg skal være udenfor et stykke tid. I længere tid, så er det dejligt at have noget indenunder, fordi at det kan godt blive lidt koldt. Nogle gange er en jakke ikke altid nok. Så tager jeg min trøje indenunder, og så kommer der aldrig til at fryse. Det var alt, jeg havde at vise for den her gang. Nu er I godt klædt på indenunder, og næste episode, der vil jeg vise jer, når vi tager det til the next level, når at, jeg vil vise en jakke, og jeg vil vise nogle accessories, en hat og et par handsker og sådan noget, når det begynder at blive rigtig koldt, så vi også kan hjælpe jer der. Men tak fordi I så med. Peace.